Jeg hedder Super Søren, og jeg vil redde hele verden for Dr. Hvad var det, hun hed? Pebernød. Nå, Pebernød! Jakob gider lige sige, hvad han hed. Dr. Ondskab. Nå, Dr. Ondskab. Ja, han hedder Dr. Ondskab, og ham vil jeg kæmpe mod. Jeg er retfærdighedens Søren. Skal jeg ikke skyde kameramanden, din idiot? Godt så, kom nu i gang. Jeg er færdig. Nu. Det er den der. Den var jeg ikke forberedt på, men jeg lægger det min giftbombe. Eller, nej, bare en bombe. Spring i luften. Og den sprang i luften. Jeg må køre. Du må ikke komme igennem her. Hvorfor ikke? Det koster 100.000 kroner at komme hjem her. Jeg har ikke en rød rej. Ja, du må slet ikke komme hjem her. Smil! Godt. Woohoo! Han kører igennem hver eneste dag. Vi sætter lige kameraet af på pause for at spare. Vi starter. Nå, hvad? Nå. Nu gas, amigo. Det er altså... Hej. Slip! Det var en snedig forandring. Den var da ikke så snedig. Nej, det er den ikke. Men jeg kunne da ikke køre forbi. Så kan du. Oh yeah! Den her gang skal Søren kæmpe mod Dr. Pebernød. Han er ikke derinde, det var jo. Dr. Ondskab. Dr. Ondskab, åbenbart. Ja, den ramte jeg virkelig hårdt. Den er faktisk altså kun en halv meter. Hej, Dr. Kom nu bare. Ja, jeg er Dr. Ondskab, din fjols. Ja. Det var nemt. Slut Ja, for det er ikke helvede, Ja. Han kan jo ikke give Nå. Smil til kameraet. Skyd ham 2 gange. Skyd ham lige en gang mere for at være sikker. Skyd ham et par gange. Nu kan ikke røre sin arm. Nu er han helt død. Nu kan han lige så godt bare køre hjem igen. Sådan der. Og så kan du... Nu gider vi ikke se fans super lortedans. Det spiller